Heidi er uddannet grafiker, men har været ledig i 3 år. Nu er hun vikar i en børnehave, hvor hun laver mad til 44 børn. Men kan en grafiker finde ud af at lave mad til små børn? I dag skal jeg lave fisk, og så er jeg jo spændt på, om de kan lide det. Ja, nu er de allerede begyndt at tænke på at dække bord, og nu er klokken også 11. Lige nu er det lidt hektisk. Og sådan. Jeg er ude i vikariater i øjeblikket, mens køkkenpersonalet er på kursus. Så jeg kører hele køkkenet alene. Det er jo perfekt, at man kan få lov til at prøve det af, inden man springer ud i et job, så man ikke står der efter en måned og finder ud af, at det går bare ikke. Er der en af jer, der vil råbe? Ja, men det ser jo godt ud. Det ser færdigt ud. Nu er det samme spændende, om de får spist det. Det får jeg jo se, hvor mange kartofler der er tilbage, om de er gået på kartoflerne eller på fisken og grøntsagerne. Fordelen ved det her rotationsprojekt, synes jeg, det er, at man kommer ud og man får noget netværk. Det er jo guld værd, og det er jo en helt ny verden, der åbner sig for mig, som jeg godt kan lide, jo. Tomt fad. Ej, det er da det bedste, der kan ske. Hold da op. Ja, det er dejligt at høre. Jamen, jeg bliver da både rørt og lidt stolt, når de kommer og fortæller mig, at de kunne lide min mad. Men det er jo det her, der er det hele værd. Hvis I savner et godt påskud for at starte på det her, så bare kig her. Jeg kunne mærke på mig selv, at det er det rigtige valg, jeg har truffet. Så jeg synes, det er bare om at komme i gang.